Okay. Nu skal vi huske. Nu klæder vi om. Men det der er super vigtigt, når I klæder om, det er... Her er Anders Elling, som introducerer svømmerne til det, de skal i løbet af i dag. Deltagerne til triatlonet skal svømme 800 meter, cykle 26 km og løbe 5 km. Vi kan se, at triatleterne er spændte og klar på udfordringen. Okay, nu gør vi klar til første disciplin. Svømning. Og det bliver rigtig spændende, og vi glæder os til at se, hvem der kommer først. Her varmer vores ihærdige svømmere op til kamp, og man kan se deres kampgejst og utrolige viljestyrke. Nu er starten sat i gang, og vi ser deltagerne svømme afsted for fuld styrke. Der bliver kæmpet allerede hårdt her med drengene, der lægger sig i spidsen, og pigerne, der kommer med brystsvømning lidt efter. Hvad så, Malte? Hvordan går det? Jeg synes ikke, det går så hurtigt. Vi snakker under 15 minutter, ikke? Drengene fra 9. klasse ligger og svømmer lidt rundt nede i enden og virker en smule for kæphøj i forhold til deres evner. De tro drenge i rød badehætte, vi ser her, har fra starten af lagt sig helt i spidsen. 20 har vi de første to op af vandet. Det er Christian fra 6. A og det løber, Gustav og det fra 7. løber. A. Hold da op, det er godt nok godt klaret. Og de er på vej på cykel om ganske få sekunder. Det er værd, I skal fange dem derude. Vi er på vej. Og det er bare til at komme nu. Ja. Og han kommer. Er du glad? Er du glad? Er du lige? Ja. Han er glad. Han ser glad ud. Ja, han er. Du må gerne sige noget. Ja, jeg må gerne sige noget. Han vil ikke sige noget. Okay. Ingen udtalelser fra VM. Så kommer der en anden en. Og der kommer en anden en. Og han løber. Det er jo han. Det kan ikke være kommentator. Vi kan jo ikke få en eneste. Jo. Det er fordi, de går så meget op i. Og han cykler afsted. Wiu! Ja. Her er Frederik Højde, 9. A, i tvivl om han har svømmet de 800 meter eller ej. Men han bestemmer sig for, at det har han. Er du glad? Det er godt. Som badehætte alligevel. Ja. Okay, jeg er klar. Og PH er færdig, og han er her, og han er simpelthen... Du har taget dit cykel med, kan vi se, for at du er helt klar. Er det alt for hårdt? Nu skal du cykle 26 km, hvordan føles det? Ja. Jeg skal bare på fange de der små tæpper. Dem der med de røde badehætter, det gør du aldrig. Du gør det aldrig. Når det ikke er mega hurtigt. Det er jo bare... Ja, men ikke til cykling. Nej, fordi der vinder Jeg ved til det. Afsted. P.O. er helt sikker på, at han vinder. Skal vi åbne døren for dig? Ja, det gør vi lige. Fedt. Farvel. Vi regner med, at du vinder til vores klasse. Du skal godt, hej. Okay, vi har hørt en lille fugl synge om, at 9. klasserne snyder rigtig meget, og nu må vi se, om vi kan få en udtalelse fra den næste 9. klasse. Er det rigtigt, I snyder? Det har vi hørt nogen sige. Ja. Det sagde nogen. Snyder I? Nej. Snyder ikke. Nej. Slet ikke. Så bliver det sure, Vi bliver rigtig sure, så. Er I klar? Okay, held og lykke. Er du glad for, at du er den første pige sammen med Francisca? Ja. Super, og er du klar til de 26 km? Eller cykel, ja. Det er godt. Super. Triatleterne er lige blevet færdige med svømmedisciplinen, og de skal nu til cykeldisciplinen og løbedisciplinen. Og vi glæder os rigtig meget til at se, hvordan det kommer til at gå. Yes. Okay, René, hvordan er det? Ja, det er cool. Sådan. Super godt. René, hvad siger du? Har du en kommentar til triathlon? Det er fantastisk, ja. Det er godt. Ja, det står. Jeg filmer lige på de andre unger. Unge, kan I lige komme? Kom ind til. Wow. Vi har en punkteret cykel nede ved Vibeke. Okay. Du skal med. Ja, godt. Nu vil
på vej ned til en punkteret cykel nede ved Vibeke, som vi skal lappe. Og den kommer derinde på venstre side. Der står Vibeke. Ja, og eftersom Christian han er punkteret, så har han smidt cyklen her bag bilen, og derfor så løber han resten af vejen hjem. Okay, nu er cykeldisciplinen færdig, og triatleterne skal i gang med at løbe de 5 kilometer. Ej, nu? Ja. Jeg er meget glad. Og du har, hvor lang tid var det, det tog for dig? 1 time og 37 minutter. Det synes jeg er ret godt. Det er fandme godt klaret. Det er godt. 800 meter svømning, 26 km cykling og 5 km løb, Gustav. Det er satme stærkt. Smil. Ja. Han er færdig. 2:27. Hvordan føles det? Hvad? Hvordan føles det? Jeg er ved at få min følelse tilbage i mine fingerspidser. Og så har jeg sindssygt meget syre i benene. Men ellers er det faktisk meget godt. Okay, det var godt. Det lyder positivt. Du er sej, tillykke. Okay, I er de sidste næsten. Okay, men stadig, hvordan har I det? Ja, I næsten de sidste. Altså, 3 VM-ruter, ikke? 3 VM-ruter. I har ikke cyklet 3, jeg cykler halvanden. 3 VM. Jeg lavede en fejl, så. Okay, det er hårdt, man. Det ser hårdt ud. Altså, det var sjovt. Det går, Christian. Ens ben var bare flade. Ja, okay.